Hey YouTube! I dag spiller vi Black Ops 2 Zombies på Town. Og vi kommer ikke så meget til at tage jer, fordi vi gider ikke snakke med jer. Men vi kommer bare til at hygge og snakke med hinanden. Og Thomas skal lige være med at lave fabel ud af hvem det er. Ja, det er mig, det. Men vi snakker med Thomas og William. Desværre. Thomas, det er ham helt om unge. Ja, det er mig. Ja, jeg er William. Helium Munk nummer 2. Siger du, fordi du er 1 år ældre, fremmed menneske som er pædofil. Ja, jeg kender jeg nemlig ikke. Men mig og Helium Munk kender hinanden. Thomas, brug et helt magasin i benet på dem. Okay? Og så knife. I benet. Jeg vil hellere skyde 3 skud i. Nej, i benet. 8 gange, og så knife. 8 skud i hovedet. Det er så retarderet. Det er helt vildt. Men hvad? Kassen startede ikke, der var udenfor. Nej, William, det er på grund af, at man ikke spiller. Det er fordi, vi ikke spiller på easy, ligesom du gør. Nej, Så der det står er mit der. kit, det er mit kit. Ja, når man har den på easy, så starter den derovre. Det er faktisk lidt random. Aha. Hvor fanden er zombierne? Der. Nej. Hvor fanden er de? Og jeg har sådan noget dejligt chill musik kørende i baggrunden. Jeg skal faktisk lige skrue tøj op. Det var godt. Jeg vil lige være faldet ned, fordi jeg ikke nåede at ramme det ben. Som- Der. Jeg kan ikke finde nogen. Nå, der er alle gæerne. Ja, der. Gæerne. Hå! Så hvis du skal lige huske at skyde de der 8 skud af. Det var- Thomas, ved du godt, hvorfor zombierne springer, når der er ild i dem? Det var, at de havde så meget gas i maven. Der var lort og sådan noget. Det er fordi, de kan tåle at se på så. Benjamin, 4 kill. Thomas, 3 kills. Jeg kommer. Som du ligner en præsident. Det gør du sgu da også. Præsidentens... Ligner man en præsident bare fordi man har smoking på? Ja. Okay. Hallo, vi er bodyguards. Vi skal beskytte Thomas. Thomas, bare læg dig ned og græd. Vi beskytter dig. Beskyt mig. Ja. Yes. Nej, læg dig ned. Du skal blive liggende. Du må ikke rykke dig. Okay, jeg lægger mig lige ned herover. Ja, du må kun kigge derhen. Så skal jeg bare gå væk og lade dig dø. Hjælp. Okay, skyd. Jeg beskytter dig. Det er mit kill, Thomas. Nej, du må ikke slappe af. Thomas, han hjælper mig. Jeg har bare der slukke med. Benjamin, så skal du jo ikke have skud i går. Skud? Nej, jeg ser ikke skud. Nej, det var fordi, så kan... Nu er det, du prøver at stjæle min, så hvad han det for noget lort? Fordi du har flere Lad nu være med at blive sur. Det er mit kill. Vi Godt. havde lige mange Der er åbent. før. Jeg har åbnet. Nu har jeg fået alle mine penge. Er I glade? Vi havde lige mange lige før. Nu skal jeg lige nakke resten af zombierne, så jeg lige kan få råd til boks. Ja, det skal ikke skændes. Okay. Nu skal jeg nok være. Vi skændes ikke, det er det standard. Virkelig fundet, fik der. En lækker. Lækker. Lækker en. Fik du Recon 2? Fik sniper. Fuck noget røv. Hey Thomas, nu er du med i face. Du er trickshotter nu. Okay, klar. Okay, jeg ramte ikke så godt. Jeg gider ikke bruge det. Yes! Jeg fik lort over. Om ikke at fuck filmen op. Jamen det var YouTube, der fuckede op, tror jeg. Ej, William. Enten var det Sony Vegas eller YouTube. Sony Vegas kunne aldrig nogensinde finde på at gøre sådan noget. Fight. Og det var efter der, og så prøvede jeg at kigge den igennem, så kom der sådan nogle hvide streger. Ja, men hvis I skal se Danmarks største YouTube-kanal... Hold nu kæft! Så hvis det skal... Nej! Den hedder... Tomat 1, 2, 3. det hedder den sgu da ikke. Nej, du skulle ikke sige vores private YouTube-kanaler. Vi kan jo finde den, når han ikke har lavet nogen videoer i går. Det kan du godt, du kan skrive den ind som en link, din spasser. Hvad? Du kan bare skrive det op som en link jo. Link. User. User producer. Fuck. Lort. Jeg troede i starten, du sagde, at du kunne bare søge med Bink. Og jeg er der så med, hvis I tænker, what the fuck, det vi grine af, det er rundt af mig og Thomas, jeg er noget kørende. Altså ikke på den måde, vel? Men altså, Vi ikke Ej, skal snakke det er til rigtigt. YouTube. nej, men jeg skal bare lige sige det. I gods, så de ikke tænker, hvad fanden? William! Nej, det var Thomas. Det var mig. Yeah, 5-7. Er I klar til at få Recon 2? Nej! Hvad fuck laver du?
røg du ned, idiot. Hvad fanden skete der? Den der. Benjamin, Zombie foran mig. Benjamin, prøv at komme ned til Thomas, du skal lige se noget. Okay. Yeah. Hjælp. Hvad er det? Men prøv at komme. Prøv at se om hvis man bliver ved. Fuck sker der? Åh, yeah. Fuck. I mad, bro. Nej, hvorfor tog jeg den her gay shotgun i forhold i stedet for 5-7? Er du et forhold med en gay shotgun? Jeg sagde i forhold til. Ah, du sagde bare forhold. Hvorfor tog jeg den her i forhold? Det gjorde du. Sans. Triple kill. Jonas, der kommer en ny opdatering, så de godt kan kravle op der, hvor du er nu. Ah, Har du troet på det? nej. Åh. Jeg kan se, der ligger en max ammo. Reload, alle sammen. Godt, det har jeg gjort. Jeg havde ikke let. Jeg var lige ved at blive slået. Jamen, det var grund af, at jeg var lige ved at blive slået. Så kunne du bare blive slået på. Ja. Nej. Jeg vil nemlig... New. Det er ikke nuke, det er kaboom. Den var så sur. Åh, kaboom! Så hvis du har flest penge, du åbner døren op til Juggernaut. Åh, jeg fik næsten Recon 2, den var der. Åh, det er ikke næsten. Ej, jeg fik også det. Jeg så den, så det var næsten. Ej pis, jeg fik næsten det kill der med Thomas skyd. Nej! Men jeg fik da hammer. Jeg fik næsten monkey. Ja, det gjorde jeg. Jeg kan så sige nej, jeg fik næsten Wagon 2. Kan du kun sige det? Yes, det fik jeg faktisk også. Fordi jeg har nemlig også den. Ja, jeg tror faktisk, jeg tror måske godt, I kan få den. Thomas har ikke råd til DLC. Det du skulle da heller ikke. Og jeg er fattig. Nej, jeg gider ikke købe DLC. Hvorfor? Spillet er alligevel udgået. Spillet er udgået. Det var fejl det der. Spillet det er ydt. Hvorfor det ydt? Jeg er klar til noget mega fedt. Det var lige mig, der fik en sms, undskyld. Det er sådan, fordi du ringede eller et eller andet. Det er sådan en klam sms-tone. Det skifter hele tiden, det er fucking underligt. Nogle gange så er det den der, eller den normale der, ikke? Som vi godt kan huske. Et eller andet. Ja, det gav så ingen mening. Det jo. Eller det der ikke til din. Fuck, jeg er under. Unlucky. Hvis man kan sige det. Hvad jeg Kan ved. du ikke? Hvad fanden? Det hedder... Oh fuck, I'm lucky. Not. Det er det hedder. Okay. Okay, jeg ved, det ved jeg nu. Ej, lad være. Jeg må stå i vejen. Hvem er det, der står i vejen? Det er dig. Jeg står sgu da ikke i vejen. Thomas, Jo, åbn nu fordi- døren. Du havde Hold flest kæft, jeg var over ved boksen, din Jamen, jeg spas. skulle have kassen. Jeg havde kun købt den en gang. Jeg havde en røvsniper. Er I sure? Suno. Er du sur, Thomas? Jeg havde en det så. Jamen, er du sur? Men faktisk- Er du sur? Er du ikke også medlem med Face? Så er det meningen, du skal være sur. Jo. Jeg er medlem af Face. Hvorfor byttede du din sniper ud? Nej! Så er det ikke en ægte face. Jeg har byttet min håndgun ud. Ja, Var det dumt? Egentlig skulle jeg beholde den til at gå op med. det bestemmer du selv. Thomas, du suicider dig selv helt som med den lorte håndgun der. Hvad? Fuck, nu er I med at skrive hele tiden til mig. Der var 2 zombier, der gik ind i hinanden. Tror jeg. Insta-kill. William, jeg dækker dig. Skal jeg hoppe ned? Nej, Nej, eller Jo, det jeg må hopper du selv ned her. bestemme. nej, William. Lige her. Nej! Jeg griber dig, Thomas. Hvad så? Jeg dækker dig, Så du må have masser af penge. Jeg greb dig. Yes, Lad. jeg lader. Jeg har ladt. Jo, jeg var ikke. Fuck noget med skriv, for helvede! Er det ikke en nar? Jeg gider ikke engang kigge, hvem det er. Det er sikkert... Nej, jeg ved det ikke. Ej, fuck, jeg er blevet træt af det lorte chill-musik der. Det er kun godt første gang. Ej, fuck, jeg er træt af dig. Hvad så? Må jeg godt lige se dit ansigt? Ja, men vi har altså ikke tid lige nu. Jeg er lige... Løb! Tag mig, stik mig lige.
Thomas. Du er grim. Er der ingen af os, der har reglerne endnu? Jeg Jo. har sniper. Aber! Thomas, nu er vi abebrødre. Og jeg er på en måde. Har jeg aber? Har du? Nej, jeg har ikke aber. Du sagde sgu, at du fik aber. Nej, jeg vil lige være på en måde. Hvorfor skal du lyve om sådan noget? Ja, Thomas. Ja, Thomas. Ja, Thomas. Men jeg mener egentlig til. Åh! Undskyld dem, der har angst. Men Benjamin, han har angst over for Thomas. Jeg er en pig. Og jeg dør nu. Det er fucking dumt. Skal jeg købe jog? Nå, hold nu op med at skrive! Hvad? Var det ikke lige blevet næste runde? Du er dårlig, Thomas. Så det var rundet 3 gange. Ja, men jeg troede det var næste runde, så jeg sad og kløede mig i øjet. William, du tager ham, jeg dækker dig. Sad du og kløede dig i pikken? William, skynd dig, du får dobbelt på en chat nu. Jamen, jeg kan ikke redde Thomas. Så gør jeg det. Nej, jeg skal nok. Eller, ja. Bare nok den der zombie. Fuck, jeg er lort. Ja, Han lugter lort. han lugter min hund i røven. Det er irriterende, du skal være så dårlig, mens Benjamin optager. Ja, Thomas, det er faktisk irriterende, du gør det. Som straf, så skal du ramme. Hold nu op med at skrive! For helvede! Hvad sker der? DMP. Der er en, der hele tiden skriver. Dumt. Yes, jeg fik bamse. Jeg elsker det. Benjamin har bare... Nej, Thomas har bare 3 headshots. Jeg har bare lortevåben. Jeg hammer, den er ret god. De har ingen. Jeg har ikke engang juggernaut. Thomas, hvis du køber Juggernaut nu, så skal du ikke dø. Thomas, du må hellere købe Jeg det. gider ikke købe dem nu, på grund af, jeg vil bare falde ned lige med det samme. Nej. Det er jo dårligt. Lad. Thomas, så camp derovre, hvor du plejer at camp. Sig noget, jeg er let. Jeg har ladt. Jeg camper nemlig også oppe i det her hus. Ui! Jamen, er det der, du hele tiden rundt ned og dør? Nej, Så bliv der. nu vil jeg prøve at campe her. Ja, så bliv der. Men bare sørg for, at du ikke falder ned og dør. Så må du hellere brutte dig selv i panden. Ja. Yo, get on the case.